Så vil Anders komme mere ind på det her, som vi har fået til at komme og fortælle i store træk om, om deres proces. Anders, vil du ikke bryde ind her og tage ordet, så stopper jeg min præsentation, og så kan du få ordet herfra. Jo, det vil jeg mægtig gerne. Velkommen tak til. Fordi vi kan få lov at dele lidt ud af det, vi, vi synes hjælp os i vores proces. Jeg vil lige prøve at se, om den her præsentation kan blive synlig for jer også. ja, vi er jo ved at bygge det her akuthospital i Hillerød. Og vi har igennem 4 års tid været i gang med udførelsen. Og forhåbentlig kan I se det seneste luftfoto her, som illustrerer cirka, hvor vi er. Vi har lukket råhus, vi har fået facader og stort set hele vores tagdækning på plads, og er nu i gang med de indvendige arbejder. Og det gav os anledning til at kigge lidt på, hvordan bliver vi bedst muligt klædt på til det. Og det er i bund og grund det, som vores proces her har hjulpet os med. Jeg hedder Anders, og jeg har været BIM-ansvarlig på projektet i 4,5 år, og arbejder til daglig sammen med en lang række rådgivere og vores entreprenører og leverandører i, hvad kan man sige, i forbindelse med at udnytte de teknologiske muligheder, vi har, men også sikre, at det digitale grundlag er på plads hele vejen igennem. Projektet er helt overordnet et barmarksprojekt, som ja, vi startede med, som sagt, med at bygge tilbage for 4,5 år siden, og er en markant bygning i Hillerød, som bliver en del af en større ny bydel i Hillerød, som hedder Fagerholm. Projektet er 118.000 kvadratmeter og skal servicere lige over eller et område, der dækker ca. 325.000 borgere, og ikke mindst de 4.000 ansatte, som i dag driver og producerer på Hillerød Hospital. Lige nu har vi en budgetramme på lige over 7 milliarder danske kroner, og det er alt inklusiv rådgivning, IT, medicoudstyr, anlægsudgifter osv. Ja, og egentlig så vil jeg tale primært om vores proces her, ikke så meget om projektet. Det tror jeg ikke, vi når på et kvarter, men vores fokus med den her entreprenørinddragelse og samarbejdsudfordring, som vi så, var, at da vi gik fra at have et færdigkoordineret 3D-projekt til at skulle bygge vores indvendige arbejder, vægge, i det her tilfælde, så fandt vi hurtigt ud af, at der var ligesom et hul mellem det projekt, vi synes, vi havde udviklet, og det, som måske var det bedst mulige produktionsgrundlag. Og nogle af forudsætningerne har jeg listet op her. Vi har et hovedprojekt fra vores rådgiver. Vi har en blanding af projekterende og udførende entreprenører. Vi har en masse nye produkter, vi pludselig konkretiserer. Så har vi selvfølgelig en masse krav til de efterfølgende fag, og det har i forbindelse med vores indvendige vægge været meget fokuseret på brandtekniske krav til vores vægge. Sådan så vi i sidste ende kan få godkendt vores byggeri og åbne hospitalet efter planen. Hospitalet står til at skulle åbne om cirka 2 års tid. Eller i hvert fald være bygget færdig, og så har vi en indkøringsperiode. Men vores udfordring som bygherre, det var, at hvis ikke vi har
blandt andet har styr på vores brandtekniske hvad hedder det, forhold imellem imellem brandsektioner og brandceller, så kan vi stå i en situation, hvor vi synes, vi er færdige med at bygge, men myndighederne er stiller tvivl om hvad hedder det, projektets brandsikkerhed. Og det kan i sidste ende betyde, at vi enten skal bygge ting om, som vi har bygget, og dermed udskyde åbningen. Så det var i virkeligheden vores motivation for at gå ind i et så detaljeret emne som det her. Ja, og udfordringen var til at starte med den her klassiske diskussion om, hvad forventer vi af et rådgiverprojekt? Hvad forventer vi, at entreprenøren selv skal bringe til projektet for at forberede den her produktion af det, der nu skal udføres? Det havde vi mange diskussioner om, og også mange diskussioner, som ikke rigtig førte til ret meget andet end forbrugt tid. Og så gik vi faktisk ind og kiggede lidt på, hvordan kan vi skabe en proces, sådan som vi sammen, rådgiver, bygherrer, entreprenører, kan nå et sted hen, hvor at vi er trygge ved at gå i gang med at bygge på baggrund af den her 3D-model, som vi har valgt at gøre gældende på samme niveau som tegninger. Det satte så nogle tanker i gang i forhold til, hvad er det, vi har forudsat, at modellerne skal kunne og indeholde. Og det gav så behov for at justere informationsniveauet. Og det vi lykkedes ret godt med, synes vi selv, undervejs i processen. Og grunden til, at vi kan det, det er, som Stefan også nævnte, det er, at vi arbejder med lidt andre kontraktformer her, hvor vi har mulighed for at justere de forskellige leverancer undervejs i processen. Selvfølgelig har vi aftaler forankret i vores projekt, men det er også relativt fleksibelt, så vi kan tilpasse det, der skal til, for at vi har de bedst mulige forudsætninger for at bygge. En anden væsentlig motivation for os som bygherre for at gå meget operationelt ind i det her, det har været, at vi har kunne se på mange lignende store projekter, både i ind- og udland, at det her emne omkring brandsikkerhed og brandlukninger som helt konkret tema, har forårsaget store forsinkelser og store fordyrelser af lignende projekter. Ja, og så relativt friske billeder her. Vi vil gerne væk fra et scenarie, som på venstre side, hvor vi ser en entreprenør, der har udført en gipsvæg og udført et vægsystem, og så kommer teknikentreprenøren efterfølgende og placerer en masse åbninger i væggene, uden egentlig at tænke over, hvad væggen skal kunne, når den står som færdig væg. Og her kan vi se tydelige eksempler på en væg, der er blevet væsentligt svækket, fordi der skal en række gennemføringer til. Og det er altså ikke bare noget, jeg har fundet på Google. Det er fra et virkeligt projekt i Danmark. Og vi vil gerne forsøge at være så eller foregribe nogle af de her udfordringer tidligere, sådan så vi egentlig forbereder væggene til de her mange gennemføringer, som man har på et projekt, som et hospital, et komplekst teknisk hospital er. Det gjorde, at vi fik behov for at have en proces, vi kalder Fix It Fast. Og det er i virkeligheden ikke for at finde endnu et buzzword, men mere for at finde et begreb for en proces, vi alle sammen kunne identificere som en særskilt proces i vores samlede planlægning. Og processen går i virkeligheden ud på, at vi inddrager
fagspecialister fra entreprenørerne. Vi inddrager fagspecialister fra de projekterende. Det kan være både rådgiver og entreprenører. Så det vil sige, det er folk, der har fingrene nede i modellerne. Det er folk, der har prokurer til at lave justeringer i modellerne, så vi kan sikre, at vi kan bygge efter den her model. Projektet er som sagt tæt på 120.000 kvadratmeter, og der har vi i forbindelse med planlægningen inddelt projektet i mindre delområder af ca. 2.000 kvadratmeters størrelse. Det svarer nogenlunde til vores tekniske anlægsdækninger. Og det har vi så anvendt i den her fix it fast proces til at kunne overskue et område og gå detaljeret til værks i de her workshops, vi nu har kørende. Helt lavpraktisk, som processen i virkeligheden er, så er det en workshop mellem de involverede, hvor vi gennemgår hver et stykke væg og sikrer os, at vi har kigget på hvordan væggen bygges op og hvordan de gennemføringer vi har i væggen eller indbygningselementer er bygbare, og det har bragt viden til bordet, som vi selvfølgelig hen ad vejen er blevet har vidensdel omkring, så alle omkring bordet kender de forskellige argumenter for hvorfor en væg eventuelt ikke er bygbar, hvilket har været med til at effektivisere den her fix it fast proces. Så en relativt lavpraktisk proces, men med de rigtige mennesker ombord, som kan ja, så at sige, fikse tingene hurtigt i de her møder. Når vi så har færdiggjort et område med den her proces, og alle rettelser er blevet implementeret, så har vi udviklet den her 3D-model for udsparinger, som ligesom er facit for den her proces for et delområde. Så ud fra de mange regler, vi har om brandlukninger omkring de her gennemføringer, så har vi udviklet en 3D-model, som bliver genereret ud fra teknikprojektets forudsætninger. Så det giver dermed tømmeren, som skal udføre væggen, mulighed for at bygge efter de forskrifter, som der kræves til de her brandlukninger. Ja, og i virkeligheden så er vi begunstiget af at have entreprenører, som også rigtig gerne vil bygge tingene kun én gang, og helst rigtigt første gang. Og de er også, de har valgt at og også kigge teknologisk på opgaven. Og i stedet for at vi skulle sidde og oprette vægopstalter på alle de her vægge, så har vi udviklet den her Void-model, som i virkeligheden er deres produktionsgrundlag til udvekslinger i væggene. Og til det, der bruger de et simpelt afsætningsinstrument, som egentlig trækker eller får data fra den her Void-model til afsætning af væggene og udsparingerne i væggene, således at vi sikrer sammenhæng mellem projektet og det, der bliver udført. Ja, og så når vi så har bygget væggen, så går vi lige til kvalitetssikringen af væggen. Vi har også implementeret et 3D-scanningssystem på projektet, hvor vi har mulighed for at scanne det, der bliver bygget, og kombinere det med det teoretiske modelgrundlag. Og her er blot et eksempel på
et sted, hvor vi har bygget en væg ud fra de forudsætninger, vi havde. Og der har vi mulighed for at sikre, at de her åbninger i væggene også passer med det teknikprojekt, som vi så efterfølgende skal ud og udføre. Og ud af det kommer der så enten en opretning af væggen eller en tilpasning af modellen, inden det næste fag skal udføre deres rørarbejde eller lignende installationsarbejde. Og heldigvis så kan vi også blive bekræftet i der, hvor vi bygger tingene rigtigt, og vi kan blive bekræftet i, at vi har bygget efter de forudsætninger, som er nødvendige for de efterfølgende arbejder. Ja, og selve processen for et delområde er cirka mellem 15 og 20 uger lang. Og det er som sagt det her fix it fast forum, hvor som var cirka 2 til 3 uger. Og så har tømmeren væk entreprenøren en produktionsforberedelse på 4 til 5 uger. Og så efter udførelse er det så, at vi går ind og 3D-scanner det udførte, inden vi lukker væggene, så vi sikrer, at vi har dokumentation for, hvordan væggen er bygget, og kan oprette eventuelt enten udførelsesfejl eller udfordringer med de installationer, der kommer i væggene. Ja, det var den lynhurtige præsentation af processen. Jeg håber, det kan give lidt inspiration, helt eller delvist. Super. Tusind tak for det, Anders. Det var en virkelig god præsentation og en virkelig god beskrivelse af processen her. Og jeg synes egentlig, før vi går videre, vil jeg lige høre, om der er nogle sådan konkrete spørgsmål til Anders på baggrund af hans præsentation. Til sidst her inden for den her time, vi har, der kommer vi også til at lige spørge ud, om der er nogle generelle spørgsmål. Så I er velkommen til at vende tilbage med jeres spørgsmål, men lige her nu vil jeg høre, om der er nogle spørgsmål til Anders' præsentation. Er det 6 hernede lige nu? Det er fint. I kan få lov at tænke over det, og så vende tilbage med spørgsmål senere. Ja. Der er en markering. Anders. Ja, hej Anders. Ja. Tak for sidst. Vi kender hinanden. Hej Christian. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre, i og med at det er den her specielle entrepriseform, man nu kører derop, som jo i princippet annullerer mange af de AB ting, der ligger. Hvis man skulle overføre det her til en traditionel entrepriseform, hvor skulle man så lægge tingene henne? Har I tænkt et oplæg på det? Fordi der, altså, ideen og baggrunden for det, vi har haft gang i deroppe, er jo rigtig godt, ikke? Mm. Jo, men det har også været noget, vi har implementeret undervejs, som du også antyder. Og man kan sige, at vi havde på projektet i virkeligheden en fase efter udbuddet og tildelingen af entreprisen, som var tiltænkt en granskning. Jeg tror i virkeligheden bare, den har ligget for tidligt. Den lå nemlig før vi fik vores produktvalg besluttet, og den lå også før vi fik tildelt de store underentrepriser. Så et sted efter man ligesom bliver så konkret som overhovedet muligt på produkter og på udførelsesmetoder og så videre, og kan inddrage de helt konkrete fagfolk. Det tror jeg ville være nøglen, hvis vi skulle gøre det om. Vi lykkedes ikke helt med den granskningsproces, som vi havde planlagt. Men til gengæld har vi nu givet os selv muligheden for at inddrage de konkrete fagentreprenører. Ja, jeg ved ikke, man kan sikkert proppe det ind i sin projekttidsplan et sted, hvor man er så konkret som overhovedet muligt på produktvalg og på hvad kan man sige,
entreprenørvalg. Især på de store pakker, ikke? Skal man måske også, hvis man skal hjælpe andre, skulle man måske lige nævne, at det er meget ressourcetungt gældende, altså for alle parter, og det kræver altså, at alle vil det, ikke? Altså, så jo, det er jo løsningen på det. Jo, og det kræver også incitament til, at man gør det, eller at man bidrager til det, fordi man kan sagtens deltage i de her møder, uden i virkeligheden at bidrage. Og så stadig have den klassiske tilgang til det efterfølgende. Men vi har forsøgt ligesom at skabe en eller anden form for ejerskab til processen, og også sikre, at det, den tid, man bruger på det som virksomhed, både rådgiver og entreprenør, den bliver man selvfølgelig honoreret for, fordi det er vores, det er vores, i vores interesse at sikre alles bidrag. Men det giver også mulighed for at vælge de personer, vi gerne vil involvere i virkeligheden. Ja, og det stiller jo krav til de samarbejdsformer, man har i forhold til honorering og så videre. Tak, Anders. Det var nogle super gode pointer, godt svar, godt spørgsmål også. Hvad hedder det? Jeg kan sige så meget som inde på den digitale guide på hjemmesiden, som jeg viser jer vej til lige om lidt. Der er også et afsnit, der handler om, hvordan man kan tænke en lignende proces ind i sit udbud og sine kontrakter, og også noget om, hvordan man kan skrive det ind i sin IKT-specifikation. Vi har fået Mold Wengel til at komme med et bud på, som har, de har givet nogle gode råd til både, hvordan man kan tænke, eller hvad man skal være opmærksom på, hvis man prøver at tænke de her processer ind i løbet af sit projekt, men også hvordan man skriver det ind i sit udbudsmateriale og sine kontrakter, hvis man tænker det ind fra starten af sit projekt. Så der kan man forhåbentlig hente noget mere sådan helt viden om det formelle, hvordan man kan sætte det sammen, hvis man gerne vil have det ind i et mere traditionelt projektform.